Ja, vi er lige taget på tur igen. Jeg var i søndags nede ved selv samme spot. Fandt noget, fandt i hvert fald godt med fisk. Øh, Mistede et par stykker og fik tre. Øh, så fisk, der jagede helt tæt ind på land, og der var generelt bare rigtig godt gang i den. Øh, vi prøver sgu det igen i dag. Vinden passer fint. Der er blevet koldt i luften, øh, og der kommer lidt markdræn ud længere hen. Øh, som virkede til, at det var med til at tiltrække fisken til området faktisk. Øhm, og det har nok noget at gøre med, at lige der, hvor vi er nu her, i forhold til at temperaturen, den lige er faldet, lige har fået et nyk nedad, øh, tror jeg, det er ligesom nødt til at trække fisken imod noget fersk. Selvom vandtemperaturen egentlig stadigvæk er ok, tror jeg, at fiskene de mærker, når der kommer et pludseligt temperaturdyk. Øhm, Jeg har på fornemmelsen, hvis jeg skulle ud og lede efter fisk mange andre steder, så kunne det godt være en svær opgave. Nu ved jeg, at der er fisk i området. Jeg tror rigtig meget på det i dag, og derfor er jeg også lige lidt mere med. Så, planen er egentlig at fiske allerede herfra, og så nedad imod det sommerhusområde, vi har længere ned. Egentlig ikke fordi jeg sådan vil holde det her et hemmeligt spot, men fordi det er det bestemt ikke. Da jeg var her i søndags, der var 10 andre forbi spottet. Jeg havde ikke en fornemmelse af, at der var nogle af de andre, der faktisk fik fisk. Så... Men vi giver det et skud i dag. Ser vi, om ikke der er nogen hjemme. Det kunne være dejligt. Og det hedder vel, der stadigvæk ikke er nogen hjemme. Jeg har taget en lyserød flue på. Bundet på sådan en krog, der minder lidt om den her købte Gammerus. Jeg tror, den hedder Suwaki eller et eller andet den stil. Det var ikke bare fordi, det var lige dem, jeg havde. Ikke fordi jeg har mere tiltro til den krog end andre, men de virker god skarpe, og så ja, så det er det. Første kast, altid lige lidt mere for gang lige inden vi tager det her lidt inden for land, fordi jeg ved, at fiskene sidst gik helt tæt op på land. Altså, som i 10 meter fra land. Under 10 meter fra land. Altså, 10 centimeter fra land nærmest stod jeg fisk. Hvor de bare cruisede helt inde mellem stenene herinde. Med store bølger, eller store trykbølger og sådan noget. Så... Sidste gang, synes jeg, der gik jeg med sådan en anden skydeline. Jeg har en anden skydeline på mit flydende skydehoved. Men sådan en Guideline Compliant Pro i en 25 lbs. Men jeg synes simpelthen, det var svært at kroge fisk på distancen. Så jeg havde rigtig mange hug, og havde super svært ved, fordi den er oval i stedet for flad. Det var super svært faktisk at holde på, i hvert fald på distancen. Den skyder godt og sådan noget, og laver ikke særlig meget kluder, men med det sagt, så er der faktisk noget video, hvor jeg står med noget rigtig kluder. Det er ikke særlig tit, jeg får det, men det var der så alligevel. Men ja, lyserød, ikke pink, ikke shell pink, ikke magneta eller et eller andet. Den er bare lyserød, den flue her. Så vi ser om ikke... men jeg har også en i både i shell pink eller peach, eller hvad den hedder. Den man bruger til pattegrisen. Godt børstet ud, og så en... og så den her lyserøde ind her.
Jeg har selvfølgelig flere fluer med end dem. Men sidst der mistede en flue her sidst, som virkede som om, at man egentlig var sådan en af de her, en jeg havde købt på, med dubbing jeg havde købt på Nordic Anglers, tror jeg. Som havde kørt i dubbinglykke, noget sæluld med noget lyserød fiber i. Og den ville de altså gerne have. Sådan en meget lys, grå, næsten hvid sæluld med det her i. Og så et par lyserøde kugleøjne på. Minder måske lidt om den der Albi. Men den ville de fandme gerne have. Men jeg havde den på, fordi det var nogle store kuglekædeøjne, som ligesom lige kunne trække fluen lidt ned, og derfor har jeg heller ikke flydelinjen på i dag. Også fordi, at jeg som sagde, jeg havde svært ved at gruppe på distancen, så jeg vil gerne have noget mere kontakt til fluen i dag. Jeg havde egentlig også min VF-line deroppe, men den er flydende. Og der er rimelig meget højvand lige nu. Og vandskifte her om en lille time, så det er egentlig der, jeg forventer, at der kan begynde at ske noget. Men ja, det kører umiddelbart. Nu er jeg lige... nu her, det er faktisk sidste gang jeg var afsted, var første dag med vandter, fordi det blev koldt. Jeg tog med i løbet af dagen, fordi der alligevel kom lidt sol på og sådan varmede lidt hænderne. Men jeg kunne godt mærke, da jeg tog hjem, at det var sgu sådan lige køligt nok for mine hænder. Men ja, sidste gang, jeg havde ikke nogen hug lige her, hvor vi er startet. Men jeg tror bare på, at det mørke område er egentlig det, jeg begynder at fiske over nu her. Der går sådan et bælte på badekar, sådan 20 meter ud for land her. Så det går jeg bare og kaster skrå på dernede af. Og får det lige en kast tæt på landet her mellem os. Så det er planen. Men ja, sidst jeg var her, der fik jeg de 3 fisk, der mistede en større farvet fisk. Så jeg de her, som jeg vil anskyde som noget 60 plus. Helt tæt på land af flere omgange. Den ene få meter fra mig, hvor jeg sådan bare lige kunne stå og lige klaske fluen ned i hovedet på den. Det var den sgu ikke interesseret i. Og det var helt tæt på land, og derfor var jeg faktisk også en lille smule tvivl om, at jeg overhovedet skulle have den her synke halvanden line på i dag. Nu har jeg godt nok også kastet ind over noget, der måske var lige en tand for lavt. Jeg tror bare, vi går hen. Og så har jeg en idé om, hvor tæt jeg i hvert fald ikke kan kaste på land. Jeg synes faktisk, jeg havde ok fart på fluen. Vi kunne selvfølgelig tage mere fart på den. Og sørge for at line den landede helt stramt, så jeg kunne begynde indtagningen med det samme. Men det er sådan, egentlig sådan, så gad jeg faktisk godt, at den her line her, den også kunne få sin hoover i stedet for. For det er godt nok, at den flyd på den, bagerste del, men det flyd, det synes jeg, det er sådan, når den forreste del af linen alligevel har synket halvanden, og at den er åben i enderne, hvis man kan sige det sådan, så tager den jo noget vand ind, og så er det som om, at det er sgu nok til, at den faktisk bare bliver trukket helt ned. Men det giver god kontakt til fluen.
Men jeg kaster, det kører sgu umiddelbart lækkert. Så må vi bare se, om der også er fisk til os. Vandet er ikke alt for stille, der er lidt krusninger på overfladen. Kommer en lille smule dønninger ind. Jeg synes sgu, det ser fint ud. Vandet er klart. Det var det også sidst. Der ville fiskene skulle gerne hugge. Sidste gang der var både springende fisk og fisk, der kom udefra og jagede noget nærmest helt op på land. Altså, springende småfisk, måske de sidste turbiser, inden at de går i hi på grund af kulden, vandtemperaturen. Og hvad jeg har forstået, så lige snart vandtemperaturen kommer under de her 8 grader, så begynder turbiserne at være de graver sig ligesom ned. Gerne når der er lidt sand. Det er også derfor, de her steder her med leopardbund eksempelvis kan være gode, fordi det er gemmesteder for turbisen, hvor på sandpletterne. Så er det altså typisk et sted, man for eksempel finder turbis. Ind imellem tangplanter og så videre. Der er masser af smådyr, små kudlinger, hundestejler, rejer, tanglopper, alt hvad der nu kan være af fødeemner. Men ja, igen, det er den her Sea Run Duality i klasse 4'en. Den er jeg sgu stadigvæk meget imponeret over. Faktisk også så imponeret, at jeg er blevet nødt til at bestille en sæk også. Fordi jeg har på et tidspunkt haft en Scott Radian, som jeg var lidt ked af, at jeg har solgt. Og den var nemlig havde en lav svingvægt og arbejdede i toppen og leverede nogle pæne linebuer, uden at jeg skulle bruge for meget power. Og virkede på nogle punkter som en let 6'er, i hvert fald i forhold til nogle af de andre mærker og stænger, jeg prøver i klasse 6. Efter at have solgt den, så endte jeg med at købe en Scott Centric, fordi at mange ligesom beskrev den som en lidt ligesom en Radian, altså en fast with feel. Og det er der måske også noget om, men den er alligevel en noget hurtigere end den her Scott Radian. Og den her 4 her, den giver mig i hvert fald lidt den fornemmelse, som jeg fik med min Scott Radian. En lidt stivere midte, vil jeg sige. Den arbejder lidt ned i her, og arbejder så ellers rigtig meget i toppen. Men i en top, som hverken er for stiv eller for blød. Det er sådan, der har han sgu ramt den godt, Troels. Og jeg tror simpelthen, det er med til at gøre, at den har den her. Det er sådan, den er, det ved jeg ikke, den er let kastet, uden at den føles som en stang, som er for blød og for der er hurtig recovery, og altså, den føles bare rigtig godt. Men som sagt, så vil jeg heller ikke være bias, så jeg gik ind med det til med en åben holdning, og så det som værende hvilken som anden stang, som jeg gerne vil bruge.
Fordi om stangen hedder Guideline, om den hedder Sage, eller om den hedder Scott, eller Nam, eller Winston, så skal det være en stang, jeg gider fiske med. En stang, jeg synes, der er lækker at fiske med. Der kan jeg godt lide, at Troels han har i forhold til det her, eksempelvis en klasse 4-stang, så har den sådan lidt overdimensioneret øjer, hvis man kan kalde det sådan, netop for, at den er god til de her skydehoveder, så du ikke mærker dem så meget, når de skal ud igennem. Så har jeg egentlig gået og fisket en lille smule hurtigt. Jeg prøver sådan lige at se, om jeg kan sætte tempoet en lille smule ned. Jeg gider bare ikke det der med at skulle hænge i bunden. Jeg synes sgu, de her 10 meters skydehoved her, det fungerer faktisk skide godt. Og så på grund af den tapering der, så, som er den ligesom den bagerste del af skydehovedet, er faktisk bare sådan en stabilitets... prøv at se her. Nu hoppede der en hel masse småfisk op lige her ved mig. Jeg ved ikke, om I kan se med her. Men lige hernede foran mig, der hoppede simpelthen en masse småfisk op. Jeg tror nu, det var mig, der skræmte dem, men i hvert fald tegn om, at der er føde på pladsen, og det er jo nok også det, der er med til at få fiskene til at være her. Jeg tror faktisk, jeg så noget fisk lige herhen før, og det passer faktisk også med, at det var her, jeg begyndte at se og mærke fisk sidst. Nu ramte jeg ikke helt der, hvor fisken var, men man ikke alligevel et par meter ved siden af fisken kommer til, at den kan se fluen alligevel. Jeg tror også nogle gange, man skal passe på, at når man ser en fisk, ikke kaste lige i hovedet på den. Hvis du kan ramme den fuldstændig rette længde, så fluen den bare lige ligger sig på vandet foran den, helt stille og roligt, så tror jeg sagtens, du kan gøre det. Men mange gange, så ved man jo heller ikke, om fisken har flyttet sig. Så jeg tror, det er fint, at man ligger typisk, hvis jeg ser, så prøver jeg ligesom, hvor en fisk er op, så ligger jeg lige 1,5 meter på den ene side af, hvor fisken var. Hvis ikke der var noget der, så ligger jeg lige igen på den anden modsatte side, så jeg ligesom har fisket begge sider af, hvor fisken viser sig. Hvis det heller ikke var noget, så giver jeg kastet i midten, og bare så kort kast jeg nu kom til, eller hvad man siger, i forhold til, hvor fisken kommer op, så jeg ikke fisker unødigt meget vand af, og spilder tiden der, fordi nu har jeg jo lige set, hvor fisken den er. Og den måde jeg egentlig kontrollerer det er bare, at jeg har linen mellem hænderne, og så kan jeg lige sige stop, bare lige trykke sammen, så ligger det så også lige så pænt og folder ud. Og det kan også godt være, at jeg skal prøve at sætte en
anden flue på, efter ikke at have mærket noget nu, og at jeg ved, eller har en god, stærk formodning om, at der er fisk i området. Så det kunne godt være, at det var noget, man skulle prøve sig frem med. Og det var den her i Shell, som jeg snakkede om. Det lød lidt mærkeligt, så fordi jeg lige stod med line inde i med ribberne. Jeg har altid rapaleknude. Jeg ved ikke, om der er andre, der bruger andet, men det er det, jeg har brugt i alt den tid, jeg har fluefisket, og det fungerer for mig. Det giver så... Der findes sikkert andre knuder, der gør det samme. Men hvis man kan binde en blinkknude, så er det næsten det samme, du gør her, hvor at i stedet for øjet på krogen, hvor du binder din blinkknude, så bruger du bare en kællingklude, som du ikke har strammet til endnu, og så laver jeg 3 gange rundt om linen. Jeg synes, hvis jeg tager 4, så synes jeg faktisk ikke, at jeg får en stærkere knude. Der er det som om, at den ekstra friktion, der er, når knuden den strammes, og det er med til at gøre, at knuden ikke bliver lige så stærk. Det er min teori. Jeg ved ikke, om den holder, men jeg har en fornemmelse af, at det er det, der sker. For jeg synes ikke, at 4 snor her giver en stærkere knude, tværtimod. Men ja, det er den der. Der er godt med dubbing på den, men det var egentlig fordi, at det var der også på den flue, jeg fiskede med hernede sidst. En lille tæt en, ja, men, og det virkede jo. Så, og der prøvede jeg nogle sidste, der gik jeg med fluer med, spægfjer i. Og der havde jeg bare sådan mange, jeg vil ikke sige, jeg havde faktisk færre hug på den, men de hug, jeg så havde, det var som om, at fisken bare nappede i det, og så derfor tog jeg en flue på, som ikke havde så lang hale. Så når de huggede, så var der altså større chance for, at krogen kom i munden på fluen, eller større chance for, at krogen kom i munden på fisken. Og derved større succes med hook-up. Vi må se med den teori, den tror jeg 100 på holder. Og nogle dage, så er det bare de her spægfiber eller noget bevægelse i fluen, der skal til. Kom så med et hug, et fisk. Jeg gerne lige vil se et eller andet her. Jeg gerne lige vide de steder, jeg har. Og det kan godt være, at pladsen her, den bare skal have noget lavvand til, men som sagt, vandskiftet, det skulle komme her 10-20. Så det er nu. Så det er lige ved at vende. Så det skulle gerne være nu her, der begynder at ske noget. Yes. Men jeg sagde jo, det var når jeg kom hen til den sten der. Den her, den er ikke særlig stor. Det kan jeg simpelthen mærke. Nå, er den måske alligevel en 40? 40? Så virker den jo det her nu. Men det er også derfor, at sådan en klasse 4 her, det er simpelthen helt perfekt til det her vinterfiskeri, fordi de her, der er lidt flere af de her små fisk på kysten. Og
Det er sgu bare sjovt på sådan en klasse 4 stang her. Er den lidt bedre, eller hvad? Ja, så længe det ikke er en regnbue. Det tror jeg ikke, det er. Jeg synes bare, den har mere power i sig, end jeg havde forventet det. Kom nu væk derhen fra. Det er som om, lige da den kom tæt på, og så begyndte den altså at fight. Den får lige et hurtigt billede. Bum. Fedt, mand. Ikke dårligt. Og det var den her Peach. Bup. Så er krogen ude. Vi kan lige sætte den her i netkanten. Nu vil jeg ikke lige røre ved fisken, så jeg tror bare lige, vi klasker den ud af nettet her. Men ja, hvad er den? 45. Det er sgu fedt. Har den havlus? Nej, det har den ikke. Det var vist bare noget tang. Og den kom ud. Bup. Så er den videre. Fedt. Jamen, fiskene de er her. Det var det, vi sagde. Og det var faktisk forholdsvis langt ude, den tog. Så at det, jeg gerne ville have, der ligesom skulle ske med, at jeg gik med den her intermediate line, det føler jeg, det virkede. Fordi jeg kunne mærke med det samme, at der var connection ned til fisken lige snart den huggede. Sidste gang, der skulle de hugge af flere omgange, før de endte med at sidde på fluen. Det var i hvert fald ikke nødvendigt nu. Fedt. Fedt. Jamen, vi ser med ikke, at der er en, der er større. Det er fedt. Jeg ved, at de vil have den her flue nu. Det duer dem her i hvert fald. Ikke at jeg har flere af dem her, men jeg har flere i samme farvenuancer. Om det så er en pattegris, eller om det er... Jeg har også nogle af de her lidt mindre pattegris. Nogle gange gør jeg også det, at jeg faktisk binder mindre fluer på stadigvæk store krog. Fordi at jeg synes faktisk, kroggabet nogle gange kan være med til, der er sådan en fin balance om størrelse på kroggabet i forhold til, hvordan jeg synes, det skal under fisken. Fordi hvis der kan komme til at sidde sådan ud gennem læben, eller hvad kan man sige, så er det perfekt. Og hvis du har for lille en flue, så synes jeg ofte, at den kan sidde for langt nede på tungen. Men sidst der oplevede jeg faktisk en lille størrelse sækkekrog, vil jeg kalde den, som den sad sgu i gælderen på fisken, og det var sådan, den blødte i hvert fald, at sat den ud alligevel, for jeg tænkte, den har alligevel en chance for overlevelse. Især nu, når vandet ikke er så varmt og sådan noget, så har fiskene det faktisk lidt bedre. Hvis der er for varmt i vandet, så kan man nogle gange opleve om sommeren, når man får sådan en fisk derind, så har den nærmest ikke energi til at svømme ud igen, fordi den er fuldstændig syret til. Og det bliver de ikke på samme måde her om vinteren. De skal ikke bruge så meget energi på at udskille salten. Det var sgu dejligt med en fisk. Nå, men jeg har lige mistet en rigtig fin fisk. Jeg havde lige et hug kastet efter os. Så vi prøver lige at finde det godt, hvordan det ser fint ud. Vi prøver lige at tage fiskeområdet her godt af.
Hallo? Hej, Jacob. Er du stadigvæk ude i vandet? Ja, det er. Har du noget liv? Jamen, jeg har lige sendt dig et billede. Hold da kæft, mand. Der kommer marsvin helt ind ad jer lige herinde foran. Fuck, mand. Det er fedt. Du må hellere bare... Du fisker bare videre, Jacob. What the fuck, den går tæt på land. Det jager helt klart noget. Det er 5 meter på land. Fedt. Men ja, far, jeg har, jeg har haft masser af hug. Så har jeg mistet en på 50-60 stykker. En helt farvet fisk. Jeg havde den ret tæt på mig. Og så har jeg lige fået en på 40. Fedt. Det er sgu da sjovt, Jacob. Ja. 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 Men det under jeg dig helt vildt. Ja. Det er sjældent, vi finder fisk, Jacob. Ja, men det er rigtigt. Jamen altså, det er det. Og der var ingen tvivl om, det gjorde vi. Aha. Jeg ved sgu ikke, om det der marsvin, det laver for meget af rod. Hold kæft, det kører rundt. Jeg filmer det lige nu. Okay. Hvad fanden er det, der sker? Fisker du stadig? Ej, der hopper havørred rundt også. Ja, havørred. What the fuck? Ej, shit, mand. Der hopper havørred op af vandet og sådan noget. Ja. Der var der nok 40 eller sådan noget, den der havørred, den vi havde. Okay. Hvad fanden? Det har jeg aldrig set før. Ikke på den måde der. Det var da crazy. Jeg troede, det var sæl, og jeg vidste ikke også, at marsvin de også tog, men det gør de nok. De tager nok, hvad der er. Ja, det er nok rigtigt. De skal bare have noget i maven. Køber. Jeg tror ikke, jeg får flere fisk nu her. Nå. Det der marsvin der. Jamen, det er sjovt. Det er sjovt, at jeg har det på video. Ja, det er det. Og så alligevel, nu tror jeg faktisk lige, at jeg havde hugget 2 gange. Ja, men du skal da bare fiske videre, ja. Ja, jeg så er fisk. Nå, fedt. Den er 40 igen. Fedt. Det får du også se på video, eller hvad? Ja, du er også med på videoen. Fedt. Det er sgu nice, ja. Ej, den er ikke 40, men 30, 35. Ja, det er fedt. Det er fedt. Ja, så er den nettet. Det er godt. Nice. Det er 3. fisk i dag. Ja. Det var fandme godt. Jeg havde ikke nået at være med i det der bonanza der, for jeg skulle jo hjem og se det der hus der. Ja, det er det. Nå, men den kommer ud igen. Det var godt. Væk er den. Nå, men så bliver der lige... Der kom der lige en fisk. Der er faktisk... Der er ok gang inden lige her.